Det synes jeg lød spændende. Så jeg tog til Sydamerika dengang for over 20 år siden og kiggede på tingene. Det var også en Nazca-ørken, som vi alle sammen kender, der hvor man skal flyve op i luften over ørkenen for at se store tegninger, som kun kan ses fra luften. Lavet for mindst 1500 år siden, Nazca-kulturen på ukendt måde og med ukendt formål. Hvorfor lavede man tegninger, som kun kan ses fra luften? Sådan var der masser af ting nede i Sydamerika. Underlige problemer. Langt op nær byen Lima, op i bjergene, 4500 meters højde, og luften virkelig er tynd, og man kan ligge om natten i sin sovepose og se stjernehimlen glide forbi, fuldstændig tindrende, som vi ser det her. Utroligt spændende. Og deroppe på Macaraja-plateauet er der hævdes det ældgamle skulptur fra en ukendt fortidskultur, der var engang for mange, mange tusind år siden. Alt det måtte jeg ned og se, og jeg tog afsted og rejste rundt i Sydamerika, så tingene. Meget af det viste sig at være lidt anderledes end beskrevet af Denning og de andre. Men stadigvæk, området her har helt klart, når vi taler om fortidsgåder, nogle af de mest ejendommelige ting overhovedet. Og det havde rejst området igennem, det er tur, fordi jeg sagde, det er godt nok spændende. Man må kunne lave nogle grupperejser ned til det, andre folk skal se det også. Og det har jeg så lavet siden da, jeg har haft i hvert fald 20 hold dernede, rejst rundt i Sydamerika og kigget på de her fænomener. Og de folk, der har været med, de siger generelt alle sammen, fantastisk. Utrolig spændende steder. Bragtfulde ting at se nede i Sydamerika. På et tidspunkt, så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at lave en film om de her ting. Virkelig lave en seriøs film, der viser gåderne, som de er. Ikke noget pjank, bare viser, der er de her mysterier. Hvad pokker er det for noget? Hvor kommer de fra? Og hvad er det for noget? Og jeg snakkede med en filmfotograf og instruktør, kender det, Hans Henrik Jørgensen. Og han sagde til mig, du går da bare ned og laver en film, mand. I dag, du køber et digitalt kamera, så banker du afsted til Sydamerika, du tager selv dine billeder, så kender jeg en klipper, og så kører det bare. Så jeg tager til Sydamerika med et digitalt kamera og tog en film og kom hjem igen. Og jeg fik Ole Neumann til at klippe den. Han har sit eget klippebureau nu. Det er ham, der spillede Lille Per en gang mange år siden. Han er nu altså filmklipper, så det er ham, der har klippet filmen, I kommer til at se lige lidt. Og så blev filmen sådan set færdig, det er fra et år siden. Og den var en halv times tid, og her har jeg den lige om lidt og kan se den. Filmen lægger op til en fortsættelse. Den har jeg jo aldrig rigtig forladet, fordi jeg har ikke rigtig haft tid til det, eller i hvert fald noget, jeg har haft. I hvert fald, der er det første halvdel. Men det, der ligger i fortsættelsen, som virkelig er prikken over i, det viser jeg bagefter, for det opfølgende, hvor jeg har PowerPoint, jeg nogle billeder nedfra, hvor jeg kan se nogle af de mysterier, der virkelig så det hele i det, jeg fører for. Vi står for nogle meget sælsomme og uforklarede ting nede i Sydamerika. Skal vi prøve at se, om vi kan få det til at virke? Nu er det sådan, at Solvogn har fået splitter nyt anlæg her med flotte billeder, hvad ved jeg. Men det er ligesom ikke rigtig kørt på plads endnu. Der er nogle funktioner, vi ikke rigtig kender ud og ind. Så vi skal lige få det til at fungere, så nu skifter fra computer og til DVD'en, der ligger hernede. Jeg tror, jeg skal lige have Martin til, men vi skal til Andesbjergene. Se, i slutningen af filmen før, der viste jeg, hvorledes man med et kompas kunne køre forbi en af stenene op på toppen af Kapana-pyramiden. Og man kan se, at nålen drejer rundt. Fordi der inde i stenen åbenbart er et eller andet kraftigt magnetfelt. Et eller andet nok magnetisk mineral, som er rimelig kraftigt. Folk lokalt siger, at det er meget sælsomt med denne magnetiske energi, og at den stråler op i en spiralform højt over pyramiden og forstyrrer fly, der kommer over området. Det er nok mere hypotetisk end sandt. Og umiddelbart kunne man godt sige, jamen der er jo ikke noget mærkeligt ved det her, fordi det er jo bare et spørgsmål om, at der inde i den her sten, som er lavet af vulkansk andesit, er noget magnetisk mineral med magnetit. Men der er faktisk noget, der tyder på, at de gamle folk i Andesbjergene var opmærksomme på magnetfelterne, og det betød noget for dem. Billedet her er fra Siustani-højsletten, der ligger lige ved Titicacasøen i den nordlige ende. Der har man en gammel gravslette, hvor man kan se nogle døde tårne, vældige faldersformede tårne, som folk blev begravet i for omkring 1000 år siden, før inkaerne kom til området. På toppen af højsletten, den lille højslette, er der en stribe af disse her gamle gravtårne, og åbningen i gravtårne vender mod den opgående sol, så ideen har været, at man kunne blive begravet her i hugsiddende stilling, i fosterstilling, blive proppet ind i denne her kæmpe falders, og kraften fra faldersen, kraften fra den opgående sol, ville så belive en, så man havde mulighed for at blive genfødt. Det, at man også bliver begravet i fosterstilling, skal jo også være til for at gøre det lettere at blive genfødt. Så hele højsletten her er fuld af genfødsels- og belivningssymboler. Men ved indgangen til den gamle Siustani-højslette, er der en af de få helleristninger i området. Her kan vi se disse trappetrin. Stedet har været nekropol, altså dødeby, i hvert fald 3, måske snart 4.000 år. Man har fundet mange grave i området. De gamle gravtårne er blot 1.000 år gamle, men andre grave i området er meget ældre. Så folk er blevet begravet her i umindelige tider. Stedet er stadigvæk et vigtigt kraftsted for lokale shamaner, der kommer hertil med lokale og laver ritualer om morgenstunden, og så kan man få
få velsignelse med på vejen fra Pachamama mod jordgudinden, og man kan blive spået og meget andet. Så der er stort set hver morgen shamanaktiviteter op på den gamle højslette. Men ved indgangen for højsletten finder vi en sten med en helleristning, som vi kan se her til højre. En helleristning er en spiral. Og se, en spiral er jo et gammelt ursymbol, en arketype, som findes i gamle kulturer verden over. Man mener, at spiralen skal symbolisere liv på liv, genfødsel, noget, der gentager sig, en fortsat bevægelse. Så spiralen er et vigtigt symbol, og det er jo heller ikke underligt at forestille sig, at just det, at man placerer denne her spiral ved indgangen til den gamle dødeby, jamen det hænger sammen med en eller anden form for genfødselskult, en reinkarnationskult. Men det mærkelige ved stenen er, at hvis man tager et kompas og kører forbi stenen og følger den spiral, der er lavet i den gamle helleristning, så vil man opdage, at spiralnålen bevæger sig i 360 grader rundt i kompashuset, og nålen peger direkte ud fra stenen, når man placerer kompasset ud for spiralens centrum. Vi kan lige prøve at se fænomenet en gang til. Det vil jo ærligt talt være at spænde fantasien lidt vidt og sige, jamen det er en tilfældighed. Og hvis ikke det er en tilfældighed, at der er en magnetspiral her bagved den gamle helleristning af en spiral, hvad er det så? Jamen så er det selvfølgelig udtryk for, at de folk, der lavede spiralen i stenen for længe siden, og her taler vi set om 1000 år, at de var klar over, at der var et særligt magnetfelt inde bagved. Jamen de gamle havde ikke magneter. Det vi ved i hvert fald. Og hvis de havde været i verden, skulle de så bruge det her felt til, hvad betyder det for dem? Ja, åbenbart var det energi, der havde en eller anden betydning, måske for deres genfødselskult, måske for det, der foregik i området. Men hvad det kan have været, hvad vi står overfor her, er jo ganske ejendommeligt. Hvad er det for noget? Hvad kunne det betyde for dem, at der er sådan en lille spiralform af magnetfelt i stenen? Hvorfor kunne de bruge det til et eller andet? Hvad var ideen med det? Noget kunne tyde på faktisk, at folk for længe siden var opmærksomme på, at der findes magnetfelter, og disse magnetfelter også betyder noget for dem. Det vi ser her er en stenkreds, der hedder Rollright Stones, der står i Oxford i England. Vi ser den fra oven. I kan se, at vi har en spiral, der er sådan en mørkegrå, og i kanten af spiralens ydre periferi, der er den ydre kant, der har vi sådan nogle sorte knolder. Det er markeringer af de sten, der står og danner stencirklen Rollright Stones, som er et gammelt megalitmonument. Flere tusind år gamle stenkreds rejste af folk for længe siden. I den megalitiske tidsalder, som jo fandtes over hele jordkloden, der er også gamle stenkreds i Danmark og i Skåne og mange andre steder. Men her har vi altså en gammel stenkreds, som opfører sig mærkeligt. For 30 år siden gik en engelsk ingeniør ind i stenkredsen med et magnetometer. Han var interesseret i, om der måske var energier i de her sten, som havde betydning, og han gik rundt med et magnetometer og opdagede, at jordens magnetfelt afbøjes i en spiralform i den gamle Rollright stencirkel, eller stenkreds, som vi ser det her. Ingen aner, hvad ideen kan have været med det. Er det en tilfældighed, at jordens magnetfelt afbøjes i en spiral i den her stenkreds? Eller er det udtryk for, at de gamle var opmærksomme på nogle energier, som vi i dag ikke kender til? Var de følsomme over for de energier? Havde de mulighed for at registrere dem? Arbejde med dem? Brugte de dem til et eller andet? Og er vi i virkeligheden ved opdagelsen af disse magnetiske fænomener, disse spiraler, både her i Rollright og nede ved Titicacasøen, kom på spor af en ældgammel viden, som stammer fra en ukendt fortidskultur. Folk, der manipulerede med magnetisme, med jordens magnetfelt, og brugte det til et eller andet, som vi i dag ikke kender til. Ja, svaret svæver jo i det uvisse, men mysteriet er helt klart. På Mors har fabrikant Åge Vester bygget en kopi af Keops-pyramiden. Ikke samme størrelse, den er 1-10, det vil sige, at den er omkring 15 meter høj og lavet i kår. Og den her pyramide, den er bygget meget specielt. I kan se, at der er sådan en underlig parabolagtig indretning på toppen der. Denne parabolagtig indretning på toppen hævder Åge Vester, at han bruger til at opsamle særlige energier. Disse energier bliver så kanaliseret ind i midten af pyramiden, hvor de forstærker den i forvejen eksisterende, mener han, pyramidekraft. Alt sammen sover mystisk. Men det mærkelige ved det er, at hvis man tager kompas, som vi har set det før, og fører det op langs de fire hjørner af pyramiden, så snor kompasrålenålen 360 grader rundt flere gange i kompashuset undervejs op. Så der er altså spiralformede magnetfelter, der løber op langs ydersiden af pyramidens fire sider. Hvad er det for noget? Hvor kommer det fra, og hvorfor er det der? Ingen aner det. Og Vester, der står her som en ganske fornuftig fyr, som
har tjent mange penge på sin virksomhed, hævder selv, at han er en reinkarnation af en mand, der levede i Atlantis for 10.000 år siden. Og at han fra sine erindringer fra det gamle Atlantis ved, hvorledes en sådan pyramide her skal opbygges, så man får opbygget et maksimalt energifelt. En noget vidtløftig påstand. Men sikkert er det, at der foregår noget selvsomt i den pyramide og langs de fire hjørner af den, der er tilstedeværelse af en ukendt og forklarlig energi. I det gamle enkerige, som vi så før på filmen, finder vi flere steder vidnesbyrd om, at folk i de Andesbjergene her var opmærksomme på ting i fortiden, som kan minde om noget, vi kan se over på vores side af Atlanterhavet. Ting, der tyder på en kontakt mellem de gamle kulturer, sådan som Thor Heyerdahl også forestillede sig. Og der findes rundt omkring i bjergene underlige ting, som vidner om en højteknologisk udvikling, en højteknologisk proces og viden, som er gået i klemmebogen. Et af de steder, hvor man møder noget snorret, som viser en eller anden mærkelig forbindelse mellem inkærende, præinkærende, de gamle kulturer i Andesbjergene og den antikke verden, det her ved det vældige kompleks Machu Picchu i Andesbjergene. Inkærendes glemte by, som blev opdaget i 1911, Hiram Bingham, der er nået ud og lede efter inkærendes legendariske, hemmelige eksilby med masser af guld, som der har været savn om i århundreder. Han fandt byen her, og i den her by, Machu Picchu, finder vi blandt mange ting fire helligdomme. En helligdom for solen, solens målesten, Intihuatana. Et sted, hvor man kan måle årets gang på skyggerne på stenen der i midten, det er et ildtempel. Et tempel for ildens element og for solen. Lidt derfra findes en underlig sten, formet som et bjerg bagved. En slags såkaldt simulacra, hvor de gamle har fundet en sten, der mindede om noget, der var i naturen i forvejen, har ment, at det var gudernes vilje, at stenen var der og så sådan ud, og den derfor var beregnet til indretning af en helligdom for moder jordgudinden. Det er altså jordens tempel. Og her har vi luftens elementstempel. Et underligt kondorformet stenparti. I kan se midt i billedet mod højre, ligesom der er nogle vinger, der rejser sig op, lavet i de gamle, gamle fjeld der. Og foran indrammet af lidt snorværk, der kan man se det øverste og det forreste af kondorens halsparti. Og nederst fra midten der, lidt til venstre, inden bag snoren, noget hvidt, det er kondorens hvide halskrave, lavet af indkærende for at fuldkommengøre kondoren. Vi har altså hovedet i foran her, og bag ved hovedet forekommet løfter disse vingeformede klipper sig op imod himlen. Indkærende har set det som et tegn for guderne. Her bør indrettes kondorens tempel, templet for luftens element. Og det fjerde hovedtempel er dette kaskadetempel, hvor vand strømmer nedover, nemlig vandet for, ja, templet for vandets element. Så de gamle indkærer mente, at tingene basalt er opbygget af fire elementer. Jord, ild, luft og vand. Fuldstændig som vi mente i det er i antikkens verden i gamle dage, at det var disse fire urelementer, hvoraf alting var opstået. Er det sådan en tanke, der kommer til folk bare ved tilfældighed, eller har der en gang for længe siden været en kontakt mellem den gamle og den nye verden? I filmen, I så før, omtaler jeg en fyr, der hedder Percy Fawcett, som forsvandt i 1926 i Amazonas. Percy Fawcett var på jagt efter en Atlantis by. Han havde fået en lille statuette for æren af en god ven, Ryder Haggard, han var jo ham, der skrev bogen Kong Salomons Miner. Og Ryder Haggard havde fået fat i en lille skulptur fra Sydamerika, som han forærede til Fawcett. Skulpturen viser en lille sort mand med nogle hieroglyffer foran på sig. Så det hævdes jo almindeligvis, at der findes ingen skriftsprog i det gamle Sydamerika. De gamle indianere kendte ikke til skriftsprog, så det at finde her i hjertet af Brasiliens jungle en lille stenskulptur med hieroglyffer på, med nogle mærkelige glyffer på, kunne antyde, at der har været en gammel højkultur i Amazonas, mente Fawcett, og han tog afsted for at finde en eller anden gammel by i junglen. Han forestillede sig, at det var en atlantisk by, og han forsvandt altså i 1926. Folk leder stadig efter forsvundne byer i Amazonas. Et af de områder, man leder efter de byer her, det er i et jungleområde, der hedder Manu, som ligger inde i Peru, som ligger på grænsen mellem Amazonas og de østligste udløbere af Andesbjergkæden. Herinde i et par meters højde er der dyb regnskov, billedet her fra en jungelot, hvor jeg har været nogle gange ude med mine gæster i det område. Kort herfra, der lever Magiginga-indianerne. Og Magiginga-indianerne
har egentlig for nylig været folk, der ikke ønskede besøg af den hvide mand. Det kan man godt forstå. Men de var så hårdnakket, at de slog folk ihjel, de kom for at besøge dem. Og grunden til, at folk tog ind for at besøge folk i Magagengeland, var, at man for 30 år siden på et satellitfoto havde set nogle pyramideformede bygninger dybt inde i Manus regnskov. Og man ønskede at komme frem til det område med disse pyramideformede strukturer. Men det lå altså i Magagengeland. Først for nylig, der lykkedes folk at komme derind til, og man har opdaget, at det sandsynligvis er naturformationer, altså klipper, der har den form. Men i området menes også at ligge en gammel by, som hedder Gran Paetiti. I de spanske krøniker omtales en by ude i Amazonas, som de gamle indianere fortalte om, og som havde stor betydning for dem. Nogle mente, at da man erobrede Peru i 1530'erne, der flygtede store styrker af inkaer, nogle af de gamle herskere, sammen med trofaste soldater og folk, og masser af guldskatte til en eksilby, hvor de gemte sig fra den hvide mand. Nogle mente, det var oppe det område, hvor man nu senere fandt Machu Picchu-byen. Andre mener, at stedet var det legendariske sted Gran Paetiti, som ligger ude i regnskoven. Og det sted Gran Paetiti, som omtaler flere steder, leder man endnu efter. En af mine gode venner, en fyr, hedder Claus Kjærby. Han er biolog og har arbejdet for IBIS, som er sådan en NGO, ulandsorganisation. Han har boet ude i regnskoven her i mange år og lært de lokale indianere at kende og hørt deres beretninger om en ruinby inde i regnskoven, dybt inde, som de kendte til, men som de var bange for at besøge, for der var mange slanger derinde, sagde de, og der var ligesom, når man kiggede ind mellem de her gamle sten, så lynede og glimtede det af tordenild, mente de. Og Claus Kjærby tænkte, det er selvfølgelig guldplader, der er derinde, det er gamle guld fra Inka-tiden. Det sted må vi besøge. Så for 5 år siden prøvede Claus Kjærby at udruste en ekspedition, der kunne drage ind i regnskoven her ved Manu og finde den gamle by Gran Paetiti. Og han havde bare taget afsted og var inde i en uges tid på vej frem mod målet, men blev så bidt af en slange. En slange, som i øvrigt er dødsensfarlig. Han selv var så, at den faktisk lige havde spist og lå og nærmest bøvsede med mad i maven, så den havde brugt det meste af sin gift på at dræbe sit byttedyr. Så han overlevede, men måtte transporteres ud med helikopter. Vi fik rækket en plads til, så en helikopter kunne lande, så blev han transporteret ud og måtte opgive jagten på Gran Paetiti. Men jagten fortsætter. Inde i regnskoven her, i det sydlige Peru, findes store områder, som aldrig er udforsket af hvide mennesker. Og man kan ikke engang se fra satellitter, hvad der gemmer sig, fordi bladhanget har træ og navigation er så tæt, at man er nødt til at gå ind med en machete og finde de gamle ruiner. Så det kan sagtens tænkes, at der i dybet af regnskoven her findes gamle byer. Gamle byer fra en ukendt fortidskultur, som endnu ikke er opdaget. Og folk laver hvert år nye ekspeditioner ind i området for at se, om de kan finde disse gamle byer. En af de ting, man kan støde på, når man kommer ind i regnskoven her, det er et såkaldt myretræ. I kan se, at vores trænemand, der står der, gutten med den hvide t-shirt på, han har en machete der i sin højre hånd, og han står i respektfuld afstand fra det træ, der rager op i midten af lysningen. Et myretræ findes mange steder her i Amazonas. Det er et træ, der lever i symbiose med en myretue. Træet har en masse hulrum i sig, og de er lavet fra naturens side, sådan at en myretue kan rykke ind i træet og bosætte sig i mange af disse mange hulrum. Rundt omkring på træstammen er der små vinduer, som myrerne kan komme ud af, så de kan komme ud og foragere. Og myrerne sørger for, at der omkring træet ikke vokser noget andet. I kan se, at lysningen den er skabt af myrerne. På den måde så får træet levnedsrammer, kan vokse op og have det rart og godt, mens andre vegetationer i junglen kæmper for at komme til. Grunden til, at området er fri for vegetation, er også, at myrernes gift er meget stærk. Så det er vanskeligt for andet at vokse i nærheden på grund af den her meget giftige myregift. Den er faktisk så giftig, at Magagengaindianerne, de før omtalte, i hvert fald tidligere brugte at binde deres ofre til den træ der. Og så dør man i løbet af en halv til en hel time under forfærdelige smerter, når myrerne trænger ud af deres små vinduer i træstammen og kravler ind i næsen og i øjnene og ørerne og bider løs. De kaldes også for ildmyrer, det er nogle barskanaljer. Så der er ubehageligheder i vente for folk, der rejser ud i regnskoven for at se, om de kan finde ting fra en fjern fortid, sådan som Fausse lidt efter, og som andre har det efter siden da. Det her er sådan et transportmiddel, når man er ude i regnskoven. Så lige tage nogle billeder med også ned fra Nazca-ørkenen, store tegninger. I ved jo, at Nazca-ørkenen er en vældig ørken i det sydlige Peru. Kæmpe stor, flad, solbakke, det regner praktisk til aldrig her. Ørkenen er tørre end Sahara. Og i overfladen af ørkenen er lavet spor, som kun kan ses fra luften.
Sporene er lavet ved, at man systematisk har flyttet overfladesten, så den lidt lysere undergrund er kommet til syne. Og man skal op og flyve over for at se den. Her kan I se en kolibri. Det er til venstre fra midten. Kolibriens lange næb peger op mod nogle slags landingsbaner, der parallelle spor derop. Kolibrien her, den måler over 100 meter fra spids, fra næbspids til halespids, og kan kun ses fra luften. De store tegninger på Nazca-ørkenen blev opdaget i 1920'erne, da de første flyvemaskiner kom ind over området. Indtil der anede man ikke, at disse vældige figurer er der. Man har fået nogle markeringspæle hister her, der viser, at figurer er lavet for mindst 1500 år siden, men de kan sagtens være ældre. De viser også, hvor utrolig stabil ørkenen er, at disse figurer er der, uantastet af mindst 1500 års vind og vejr. Jeg kan se, det er et foto taget med infrarød teknologi af et militærfly, og det viser en frygtelig masse landingsbaner, linjer og ting og sager, der knaver sig ind over ørkenen, der er lavet for mindst 15 år siden, af en ukendt kultur. Muligvis Nazca-kulturen, muligvis en endnu tidligere kultur. Velbevaret i verdens tørreste ørkenflade. Hvad i alverden har det været? Hvem lavede det? Hvorfor? Og hvornår? På en klippeside eller en bjergside, lidt nord fra Nazca ud mod Stillehavet, er der en kæmpestor figur, 70 meter høj er den, gravet ned i sandstenen, eller sandet er den. Den omtales første gang i 1830'erne, så den er mindst 170 år gammel. Sandsynligvis er den utrolig meget ældre, måske så gammel som Nazca-tegningen, altså 1500 år gammel, og måske endda endnu ældre. Denne 70 meter høje tegning der på bjergvæggen nede i Peru på Stillehavskysten. Hvad skal den forestille? Hvorfor er den der? Og hvem har lavet det? Ingen af dem. Ja, tak for nu. Ja, hernede i Sydamerika er der simpelthen nogle ting, som vi ikke aner, hvad er. Ting, der helt uden for hver diskussion viser, at folk for tusinder år siden besad en ukendt teknologi. At de måske endda brugte magnetkraft og manipulerede med den på ukendt måde og i en ukendt årsag. Der er intet at rafle om. Undersøgelserne viser det, billederne viser det. Gåderne er der. Uomtvisteligt. Jan. Ja. Egypten, det er det derfra, det kommer. Legenden om Atlantis kommer fra det gamle Egypten. Det var en græker, der var nede og besøge med solerne og så videre. Ja. Men indianerne, det var jo. Jo, jo. De gamle mayaer, eller rettere sagt, de gamle aztekere, siger, at de kom fra landet Aslan. Som de her land, der hedder, ja. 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 Jo, det er rigtigt uden for Gibraltar, ja. Ja. Men det kunne jo også tyde på, at det er intelligent. Bestemt. Ja, ja. Altså, jeg tror, at der kan sagtens... Jeg tror egentlig, at legenden om Atlantis refererer til en eller anden avanceret fortidskultur, som har haft global påvirkningseffekt, som har været bredt over meget af jorden for længe, længe siden, og som er gået under. Og den har man så et erindring om rundt omkring at fortælle om i sagnlegender. Både hos aztekerne og i det gamle Egypten kan man huske noget om denne kultur. Måske har man noget overleveret. Der er erindringer om en eller anden højkultur, der har været der for længe siden. Kan det så være noget gennem den kultur af menneskeheden? Ja, det kunne man godt tro til det jo. Nu taler du om pyramiden og sfinksen og andet spændende, det gamle kammer og hvad ved jeg. Ja, det er rigtigt. Ja. Den teori har du selv lukket. Okay, ja. Altså jeg forestiller mig, at for eksempel sfinksen i Egypten, der har man lavet ekolodninger for en år siden, der viser, at der er stort hulrum under sfinksen. Man har lavet boringer under sfinksen, der viser, at der er sten dernede af granit fra Aswan. Det er ikke naturligt fra det område her, for det er ikke sandsten. Den granit fra Aswan er 900 km syd for. Men det er brugt i det gamle Egypten som luksusbeklædning af kongekammer, gravkammer, templer. Så noget kunne tyde på, at man for længe siden har transporteret granit fra Aswan op til sfinksen ved Kairo og brugt disse plader til at fore et eller andet underjordisk kompleks med, som ligger under sfinksen. Og som man har set på ekolodning,
men som ingen undersøgte, fordi de aldrig har givet tilladelse til at undersøge, hvad der er dernede, gemmer sig ned under den. Så det er en helt anden historie, ja. Ikke nødvendigvis. Jeg synes, det ville være meget dristigt at afvise det. Altså, jeg tror da sagtens, jeg tror på, at der er frygtelig mange beboede kloder derude. Og det kunne sagtens forestille sig, at nogen engang har været nede og gik til os. Det synes jeg, der er en meget rimelig tanke, sådan set. Men om det her har noget med det at gøre, det ved jeg ikke. Der har aldrig fået noget, hvor man kan sige, jamen det her, det er en rumfartsteknologi-ting. Det kan være andet end rumfartsteknologi, det er mest overfor her. Vi mangler at finde en transistor eller et eller andet, eller et eller andet endnu mere avanceret, der ligger et eller andet sted, som beviser helt klart, at det må komme fra en anden situation. Det findes jo ikke rigtigt. Men jeg tror, der har været en avanceret kultur omgang for længe siden, som kunne udrette mærkelige ting. Og de her ting, det er noget, der vidner om det i hvert fald. Ja? Ja. Altså, Fawcett, som jeg fortalte om, denne engelske opdagelsesrejsende, som i starten af 1900-tallet rejste rundt i Brasilien for at finde en legendarisk fortidsby. Han mente, at den må nok komme fra det Atlantis. Altså, han forestiller sig i hvert fald, at der er atlantiske gunder, så flygtede nogle folk til Sydamerika og grundlagde en koloni der og byggede en by. Der findes nogle gamle portugisiske kroniker fra 1600-tallet, der fortæller, at nogle portugiser for vild i Amazonas, så det er jo cirka nemt at gøre det, for det er en stor jungle jo. Og da de endelig kom ud på den anden side, efter at have bakset rundt der i lang tid, så kom de tilbage og fortalte, at de inde i junglen Amazonas havde fundet en gammel, tilgroet sort by af store sten med søjler og portaler og tempelmure og bjælker med mærkelige inskriptioner på. Det findes så et gammelt dokument om fra 1600-tallet. Og det har ansporet folk til at sige, at der må være noget derinde, som vi kan opdage nu. Og det var det Fawcett for Dan, for eksempel, brugte, da han tog ind for at sige, at der er noget herinde, jeg skal finde det. Der er en gammel by. Og han forestillede sig, at det var fra Atlantis, og den kunne jo godt have været hvad som helst andet, hvis den by nogensinde blev fundet, så er det måske fra noget helt andet. Men han forestillede sig, at man havde tilknytning til det legendariske Atlantis. Er det ikke ham, der er sådan tabte verdener? Tabte verdener, det er jo... Conan Doyle skrev jo... Conan Doyle skrev en bog, der hedder noget, en beretning, der tabte verdener om et plateau. Nej, det er også til tabte verdener, Conan Doyle skrev den. Men det er rigtigt, at Fawcett skrev også en bog, der havde en titel Forsvundne Verden, og noget af det samme der. Men tabte verden, jeg tror, at Conan Doyle, der fortalte om et plateau nede i Sydamerika med fortidsøjler og sådan noget, et eller andet isoleret sted derude også. Men i hvert fald, Fawcett ledte efter den by der, han fandt den aldrig, han forsvandt der i 1925-26. Så den er ikke fundet endnu i byen derude. Måske er den der. Ham gutten der, på Vester, som jeg viste et billede af, som har bygget en 15 meter høj kobberpyramide på Nykøbing, i Nykøbing Mors. Han mener selv, at han er en reinkarnation af Fawcett. Altså, han kan huske, at han var i Atlantis, det er jo 10.000 år siden, Fawcett det er så 100 år siden. Og han ved, hvor Fawcett ligger, hans kranie ligger, hans skelet og så videre. Det er noget, man har søgt efter i mange år, fordi gåden omkring Fawcett førte til, at man lavede flere ekspeditioner for at finde ham. Og det blev man ved med i 50 år efter hans død. Og folk siger stadig, hvor blev Fawcett af? Blev han spist af kannibaler? Fandt han den by? Han mente lige, han var på spor af den nu og så videre. Så ham her Ove Vester, han mener, jamen jeg var Fawcett i mit tidlige liv, siger han. Jeg ved, hvor han ligger. Og han har spurgt, om jeg har lyst til at tage med ned i regnskoven lige efter Fawcett. Men I så myretræet. Men måske er der en by, altså man finder hvert år faktisk nye ruinkomplekser i Peru og i Amazonas fra Inka og Præinka kultur. Og man kan kun finde dem, når man går derude. Det kan ikke ses fra luften nemlig. Så der er helt sikkert ting, der ser derude, men om der også er en stor gammel by, med guld fra de gamle indkærer og med glemt viden fra en fjern fortid. Det er uvist, men det kunne være spændende, hvis der var sådan en. Helt bestemt. Ja, nu bliver vi ude. Nu er vi ude i overdrevet. Ej, jeg vil tro, at den er en sådan som nok forladt. Men der man fandt her en bænge, han fandt Machu Picchu i 1911. Der var en befolket. Folk boede op i de gamle hus der. For de var jo også meget praktiske. Og ingen anede, den var der i byen. Undtagen de indfødte natur, der bryder. Ja? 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 Nej, det tyder på, at der er sket vældige niveauforskydninger i søen der. Og det er rigtigt, hvad han fortæller om. Altså Jacques Cousteau, der har lavet undersøgelser tilbage i 60'erne, han dykkede i søen og kortlagde også noget af søen. Og fandt blandt andet i stor dybde, omkring 200 meter, kæmpe frøer. Altså op mod en eller anden lange frøer med gælder, som lever i den her altid, som ikke kom op til overfladen. Ingen vidste, at de frøer eksisterer. Han fandt også, da han dykkede rundt derude,
ruiner, som gutten fortalte om, på stor dybde. Og det kunne så tyde på, at der er sket nogle enorme niveauforskydninger i området i tidens løb, så har fået det område med de her ruiner til at gå ned over søens overflade. Poznanski, der undersøgte Tiwanaku, kæmpe tempelkompleks med store sten, det, han mente selv, at stedet var 10.000 år gammelt. Primært fordi han havde fundet, hvad han mente var kajanlæg. Og han forestillede sig, at søen skulle være bygget ved bredden af Titicacasøen. Det synes jeg er meget logisk. Det har folk altid gjort. Det er bygget ved en sø, de kunne sejle på. Og de store sten, man fragtede ind til stedet, de kunne så være sejlet på søen. Det lyder jo også meget logisk. Men Titicacasøen ligger i dag 20 km fra Tiwanaku. Men man ved, at for 10.000 år siden, der nåede den her over til, på grund af forskydninger i terrænet. Så for 10.000 år siden, der var Titicacasøen fremme ved det, der i dag er Tiwanaku. Og det er jo så underbygget på Poznanskis teori. Men den er gået på tværs af gængs arkeologi, der siger, intet kan være så gammelt. For 10.000 år siden, der var bare jæger og samler og intet andet her. Der var ikke nogen højkultur her i bjergene. Så det kan ikke passe. Men noget kunne tyde på, at der måske lige noget om det, at der har været en højkultur for måske 10.000 år siden i området. Og hvor kom den så fra? Ja, det er jo spørgsmålet. Ja, man ved, at der er sket sådan en terrænforskydning. Man ved, at for 10.000 år siden var Titicacasøen derhenne. Og du kan også se, du kan også læse i flere bøger, at man finder havsnegle op på plateauet, altså plano, der ligger i 4.000 meters højde. Hvor det er i verden, kan der ligge havsnegle heroppe, ikke? Jamen, det tyder på, at det hele er løftet op naturligt. Andesbjergene bliver løftet i vejret på grund af bevægelsen af Sydamerika glidet ud i Stillehavet, og bjergkæden løfter sig i vejret. Det har selvfølgelig taget millioner år, så det er jo ikke nogen friske havsnegle. Det er nogen, der ligger der langt til de her sneglehus der. Men det har oprindeligt været havbund, der bliver løftet op i 4.000 meters højde. Det har taget lang tid. Der sker altså også forskydninger ret hurtigt i jordskælvsaktivitet. Og det er noget, der kan ske her. Og være årsagen til, at templerne ligger på stor dybde. Men igen antyder det, at der har været en kultur, der for længe siden. For at finde noget på 200 meters dybde ude i Titicacasøen, det må være gammelt. For det er altså lang tid, for Titicacasøen ændrer sig sin overflade så meget, at det kan give forskydninger på 200 meter. Næsten uanset hvad. Den er op mod 400 meter dyb på det dybeste. Det er en meget dyb sø. Hvorfor? Der kan jeg gemme så meget der, ja. Det kan der. Søen er på næsten så stor som Sjælland. Det er omkring 9.000 kvadratkilometer, så det er også en stor sø. Ja. Det er der også. Ja. Ja, hvis ikke der er flere spørgsmål, så skal jeg da tak for i aften, venner.